På mødet med partilederne og folketingsformand var der meget, meget stor velvilje til at få hastebehandling på det her område, i lighed med på sundhedsområdet, til at køre så effektivt som overhovedet muligt. Så forventningen er, at loven træder i kraft hurtigst muligt i næste uge, fremsættes i morgen, behandles i Folketinget, og så vil det være muligt at udstede et påbud i forhold til forsamlinger på mere end 100 på indendørs arrangementer, og det er noget, vi forestiller os at sætte i gang. Du er til sådan en blog. Ja, vi har været i karantæne allerede i en måned, og jeg keder mig røv meget. Men vi har jo været her. Ja, men jeg også prøver at være sammen med andre mennesker. Vi er de bedste. Det er så sandt, udover Bim. Trods alt. Men siden at Danmark er nødt til, så er vi nødt til at hamstre. Ikke Asbjørn? Ja. Ja, der skulle have fundet toiletpapir, eller endnu bedre, batterier til toiletpapir. Det har allerede løbet tør. Og så spørger jeg mig, hvad skal batterier til toiletpapir? Se her, jeg har den her logik med, at hvis du putter batteri på et toiletpapir, så kommer der mere toiletpapir. Det er sparsomt, og så er det bedre for miljøet. Så lad os gå købe nogle batterier. Så er vi ude og hamstre batterier til toiletpapir. Hvad du købe, Asbjørn? En monster og så lidt iste. Og Sigurd har købt noget passesal. Ja, Sigurd har købt passesalat. Vi er alle sammen hamstret, fordi Sigurd havde også kun 20 kroner til at have kår. Og så der jeg har kun penge til batterier. Fuldstændig hamstring. Ja. Det her er sådan vores sidste penge, indtil vi får løn igen. Hvilket er om en uge. Mega rip. Det er jo den 8. i dag. Vi får penge ved det der om en uge, det er super. Om en uge, hvad snakker du om? Vi fik sgu da penge i år. Fuck, tiden går langsomt. Vi er færdige. Adgang forbudt. Det er der, vi optager rigtig mange episke videoer. Adgang forbudt? For mig, der står der adgang påkrævet. Nemlig. Lad os kravle over. Så det er et par timer efter, at vi vælger, at vi ser en film, og så vil vi blokke lidt i morgen. Asbjørn, hvad skal vi se, Asbjørn? Coming to America! Det værste er, at Asbjørn har ikke set den film overhovedet. Så har du ikke set den film? Nej. Har du ikke hørt om den? Jeg synes, jeg har hørt navnet, men ikke set den. Det er helt utroligt. Han bliver nødt til at se den film. Det skal vi. Vi vender tilbage, når den film er slut. Nå, Asbjørn, hvad synes du om den film, vi så? Den var meget sjov. Den var ret god. Ja, og vi skal se La Bamba bagefter. Det skal vi. Men først så skal vi sende noget hjem med på folk. Der er ikke selv en jackpot i dag. Og hvad? Monster? Mountain Dew? Der er jackpot. Og det er det en klamme vandmand? Ja. Alle sammen, gør det svin ham til på Facebook. Mathias Vandmand. Jeg står i hans navn. Gjellandmåden er åben en dåse på. Det er den. Demonstrerer. Det kan du ikke, Christina Stampe. Din jøde. Det er noget tid senere. Asbjørn er gået hjem. Vi nåede aldrig selv at bombe. Så nu ser jeg bare Sigurd. Og vi ser, hvor du er aftensbad. Fucking lækker. Morgen, Mathias. Morgen. Nu er vi på vej i skole. Ny dag. Så Mathias er med mig i skole, så. I tænker sig, hvorfor tager du i skole, når du er i karantæne? Det er bare sådan, at jeg skal lige vise jer, hvad vi laver, mens, fordi vi bare Mathias bliver tvunget i skole, ikke Mathias? Jo, vi bliver tvunget i skole, så vi skal gøre alt, hvad de siger. Ja, præcis. Og vi skal være helt, og vi skal ikke være der til klokken er 6 om morgenen, og vi skal være der til klokken 7. Om aftenen. Præcis. Vi bliver tvunget, men og vi er det eneste elever ud over en her fredag, der er der. Så fuck med neder. Men lad os sige, hvad vi laver. Men vi tvinger dem til at give os cola og alt det der. Ja, faktisk kondi. Oh ja. Ja, ellers så kommer vi ikke. Det er faktisk for sidste grund. Gratis sodavand. Det er lige præcis. Se, hvad den gamle heks kommer til at få os til at lave. Vi skal lave det her til det her. For helvede. Okay, det ved du hvad? Vi stjæler noget solvand på skolen. Gør vi det, Mathias? Ja, vi gør. Ja. Fuck det pis. Så er vi på vej hjem. Det er super. Det var en god dag. Oh ja. Så god mad for en gang spil. Det var 30 gange bedre, end normalt plejer på. Ja, vi plejer for lort. Oh ja. Bogstaveligt talt lort. Bogstaveligt talt. Ja. Så jeg har prøvet at ringe til Sigurd de sidste par gange. Altså, han sidder der i min lejlighed bare og er i min lejlighed. Så det, hvis han ikke tager den næste gang. Sigurd, når du sætter den her, du er nødt til at tage den. Jeg får ikke lov til at låne min lejlighed, så kan du få lov til at blive lejligheden indtil da, og jeg er ligeglad. Nå, det er noget tid senere, vi skulle lave noget aftensmad, og vi har bestilt pizza, ikke Sigurd? Jo. Hvorfor? Jeg brændte noget peber på. Ja, vi har for meget peber, men vi kan lave det sådan noget lækkert til noget andet tidspunkt. Vi skal bare lade det være i en dag.
Så vi har bestilt pizza. Hvad har vi bestilt for en pizza, Sigurd? Pepperoni pizza. Yes, så nu får vi noget pizza. Så er der pizza, og Sigurd skal have sushi-sauce på pizzaen. De har ikke flere store, så vi får tre små. Hvordan har du med det, Sigurd? Godt. Det er godt. Mere pant. Nå, lad os frode. Jeg har faktisk aldrig spist en pepperoni sådan her rigtig fra Domino's. Altid været noget der er specielt. Det smager rigtig godt. Så Sigurd er skrevet, han henter Eriksen. Okay, han er ikke skrevet. Han henter Eriksen. Så det bliver godt at se Eriksen igen. Filmer lidt der. Og så kommer Asbjørn. Det senere, jeg filmer sådan rigtig meget over tiden. Det kan jo være en god vlog og så videre. Jeg prøver at starte en ny stil i den her serie her. Altså, nu er det real. Jeg prøver at starte en ny stil i den her serie, så det bliver lidt mere moden, og det bliver frisk. Selvfølgelig får jeg stille hype der, så vi altid går. Jeg har mange idéer til de næste, jeg vil køre med de skøre. Hold kæft! Så, men den her var, jeg skal nok til at være fan med den her vlog her. Der sker meget forskelligt, så jeg håber, I nyder det. Så det er ordet i den nye stil her. Det er den der 220, det nye stil. Ligesom musikvideoer og boxvideoer og alt det der, og rigtig mange gamle ting kommer tilbage. Så jeg glæder til det. Undtagen ikke i dag, det kommer ikke. Se det igen. Så er min plan, det er, at, altså Ashman, planen er, at Ashman også kommer i morgen. Og så skal vi se La Bomba, og så slutter vi fucking den her vlog. Fordi jeg vil have, at han sætter La Bomba i den her vlog. Ja, hvorfor kan jeg ikke sko på? Jeg har lige fået en besked, at Eriksen er, at de tager fordøren. Det er lidt dumt, fordi det er meget nemmere at tage på fordøren. Jeg er kedet bare i al den her tid, i coronatid. Nu er det tid til, at Eriksen er... De er her! Ja. Ja, Eriksen. Hvad så? Du er smuk. Hvad så? Skal du prøve at tage en sej trick? Sindssygt. Vi skal ud og filme senere, vi skal lave en fodboldvideo. Yes. Lækkert. Lær det. Fuck ham med fede svin. Fuck ham med videre. Det bøsse røv. Jeg dræber en skide svin. Ekstra, hvad snakker du om? Ja, det ved du godt. Nå ja. Fuck ham der, mand. Fuck ham der. Yes. Jeg tjør bare bedre. Ja, lige her, Eriksen. Tjør bare bedre, det. Nej! Så er det tid til at filme. Vi skal filme nogle video til gaming-kanalen. Jeg har en booster. Eriksen har også en booster. Ja, og Rune er kommet, så og hvad er en and? Ja, man spiller fodbold. Vi har lige filmet en video. Ikke, Eriksen? Jo. Ja, så har vi lige taget stram, så vi filmer lige tilbage senere. Fodbold. Nu skal Eriksen smage den der for første gang. Jo. Ja, åbent lige. Jeg filmer. Okay. Ej, det filmer jeg ikke. Jeg klipper dig ikke med. Nej, det her kan tænke, jeg er ved at blive sindssyg. Men det går over Sigurd. Ja, jeg har gjort det masser af gange med Sigurd. Okay. Ved du, hvor længe han har været her? Jeg er ved at blive sindssyg. Han har to uger. Ja, der har du det to uger i dag, Sigurd. Mm. Det er to uger i dag. Sigurd skal også have. Sigurd skal jo lige. Lad os. Ja. Så, klar til at smage en Eriksen. Måske ikke. Hvad laver den her? Skål. Jeg slapper af. Jeg smager den godt. Ja. Fucking god, ikke? Jo, den er fucking god. Hvad er det, mango? Ja, mango, ja. Sygt. Ja. Asbjørn, jeg har ikke inviteret dig. Hvad laver du her i mit hjem? Hvad fuck tror du? Vi er jo bedste venner. Jeg kommer, når jeg vil. Det er som Rasmus. Udover at jeg ikke er bedste ven. Ja. Yeah. Udover at jeg måske er nogle årsager, som jeg ikke må sige offentligt, kan komme ind. Ja, hvis jeg siger det offentligt, så vil jeg bare blive smadret efter. Men Eriksen, han tager hjem sådan cirka om 2 timer, så vi skal nødt til at få noget kage. Ja. Afsted. Så har vi lige spist kage, ikke Eriksen? Jo. Så er vi ude og gå en tur. Asbjørn lige der, han tager skraldet. Han er lidt glad. Så vi kommer der stille og roligt. Så vi skal ud og kigge på tog. Det er lidt en bra vind. Jeg skal kigge på tog. Ikke Asbjørn, hvis du vil kigge på tog. Yeah. Rigtig tut. Det er blevet rigtig sindssygt, så vi løber tage for ting, vi kan lave. Så vi beslutter os at lave alt, hvad vi kan. Så nu bruger vi helt resten af dagen på at kigge på tog. Kan jeg ikke se. Jeg har slet ikke nogen forstand tilbage. Ja, præcis. Og så tænker jeg, hvorfor kigge på tog? Hvorfor ikke? vi har bare ikke mere at lave.
Så er vi på station, og nu skal vi kigge på tog. Der er så mange. Men Eksten, hvorfor du task med? For jeg skal hjem. Du skal da ikke hjem. Du skal da. Du skal da ikke hjem. Jo. Sikker. Du forlader mig bare. Nå, okay. Fuck dig. Så du forlader mig bare? Nej, jeg kommer gerne igen. Kommer ikke. Kommer ikke. Kommer du tilbage? Selvfølgelig. Altid. Selvfølgelig. Okay. Så skal vi med kage. Ja. Så ser vi La Bamba med Asbjørn. Og ja, jeg ved godt, at jeg ikke har nogen bukser på, men... Men de er helt glatte. Ja. Noget ladies. Jeg er single. Nå, Asbjørn, hvad synes du indtil videre nu? Det er faktisk en rimelig god film. Ja, enig. Den er bedre end de fleste af de nye film, der kommer nu. Ja, for helvede. Ja, hvad fuck er det, der sker der? Filmkulturen går ned ad bakke, mand. Præcis. Det var den film. Det må man nok sige. Kunne du lide filmen? Ja, den var god. Ja. Den var god film. Rigtig god. Var det helt værd, alt det jeg sagde? Det var det helt værd. Ja. Se den alle sammen. La Bamba. Nå, nu er det tid til at slutte den her vlog. Kan vinde på alt, hvis du kan se La Bamba. Like og subscribe alle sammen.